Som boligrådgiver står jeg for den juridiske rådgivning af dig som boligkøber eller boligsælger. Er du boligkøber, er det vigtigste for mig, at du ved, hvad du køber. Vi gennemgår købsaftale, dokumenter og andet relevant, der har konsekvenser for dig ved handlen. Er du boligsælger, er det vigtigste for mig, at du har mindst mulig ansvar, når handlen er på plads. Jeg sørger for alle salgsdokumenterne og bestiller de aftalte dokumenter. Når jeg har modtaget alle dokumenter, så aftaler vi at mødes online. Det kan enten være på telefon eller Skype. Vi har valgt den løsning, fordi det er fleksibelt for dig, men også fordi vores priser dermed er konkurrencedygtige, uden at gå på kompromis med kvaliteten. Og det er vores kunder rigtig glade for. Jeg sørger for alt papirarbejdet i handlen og også dialogen med de andre parter. Og selvom jeg sørger for det hele, så kan du stadigvæk følge handlen hele vejen, for du bliver orienteret undervejs. Når jeg er din boligrådgiver, så behøver du slet ikke bekymre dig om handlen. Du kan koncentrere dig om alle de andre forhold og ting, der skal gøres i forbindelse med en flytning. For glæder min mange års erfaring som ejendomsmægler og som bankrådgiver og formuerådgiver i Nordea. Og husk, at min interesse er at sikre dig den bedst mulige bolighandel.